går dine tanker i ring. Mange kvinder glemmer, hvem de er, når de er i et parforhold. Gennem terapi kan du lære at få mere kærlighed i dit liv. Og gennem terapi kan du lære at stå ved dig selv. Og gennem terapi kan du lære at sige fra. Gitte Hansson er uddannet psykoterapeut og coach. Hun hjælper med hjertet.